Halløj med jer. Det er jo lidt tid siden, at vi har kigget på automatiseringer sidst, så jeg tænker, at i dag der tager vi en automatisering af radiatorventiler og kigger på, hvordan vi får vores termostater til selv at slukke, lige så snart vinduerne åbner. Og så vil mange af jer nok sidde og tænke på, at det gør den jo automatisk. Men i mit tilfælde, hvor vinduskarmen rager ud over radiatoren, der kommer aldrig nogensinde direkte træk ned på selve termostaten, og derfor gør den det ikke. Så der har jeg tidligere flere gange været ude for, at hvis børn eller konen har åbnet et vindue, at så er der ikke skruet ned for radiatoren, og så står den og banker på fuld knald. Men det er der selvfølgelig heldigvis et fix for, så lad os kigge på det. Først og fremmest kan vi lige hurtigt se, hvad det er for nogle enheder, jeg har. Og jeg bruger både sådan nogle Danfoss-termostater her, så bruger jeg de her, der hedder POP, og som man måske kan se, så ligner de hinanden ret meget. Og det er så, fordi de reelt set også er ejet af Danfoss, de her POP. Og sidst, men ikke mindst, der har jeg så sådan nogle dør-vinduesensorer, som jeg selvfølgelig har sat på alt, hvad der kan åbne og lukke af vinduer og døre, fordi jeg bruger dem også til mit alarmsystem, som jeg kører via Homey. Vi kan lige starte med at oprette en variabel, og grunden til, at vi skal bruge en variabel, det er fordi, at i samme øjeblik, vi åbner vinduet og stiller temperaturen til noget andet, så vil vi jo selvfølgelig gerne kunne huske, hvad temperaturen stod på, inden vi åbnede vinduet, så vi kan sætte den til det samme igen, når først vi har lukket vinduet igen. Så vi klikker lige over på mere nede i bunden hernede, og ned under logik, og opretter noget nyt logik af typen tal, og jeg kalder så den her for temp stue, så jeg kan huske, hvad det er. Og så sætter jeg bare en startværdi. Den er reelt set ligegyldig, for vi kommer til at stille på den. Vi laver også lige et nyt plug, og det kan vi jo så kalde for stue temp set. Og vi siger når. Og så skal vi lige finde termostaten. Der, termostatstue, måltemperatur blev ændret. Og måltemperaturen, det er den temperatur, man ønsker i rummet. Så ikke den nuværende temperatur, men den, man ønsker. Og så under and her, der skal vi lige have noget logik. Og der tager vi en af større ind. Og så klikker vi op på det lille spørgsmålstegn herop. Og så kan vi så se, at der er temperatur fra in this flow. Det er, hvad hedder det, så den, der bliver udstillet fra selve termostaten herop. Og vi kan ydermere se, at pt, der står den på 23,5 grad. Og den vælger vi. Og hernede i nummer, der skriver jeg så 4. Og det gør jeg, fordi at mine termostater, dem kan jeg ikke få lov til at slukke helt. Jeg kan kun få lov til at stille dem ned til 4 grader. Og det vil også sige, at 4 grader for mig, det er lige med i gåseøjne slukket. Og derfor der skal vi selvfølgelig ikke indstille vores variabel til 4 grader, hvis vi åbner vinduet, og vi sætter den ned til 4 grader. Fordi så ødelægger vi jo hele ideen med at have den variabel. Så går vi ned i landkortet hernede, og indstiller en numerisk variabel. Og vi går over i søg herover og vælger vores variabel. Og så klikker vi på det lille label-ikon herover og igen vælger måltemperaturen. Så det vi gør nu, det er, hvis temperaturen ændrer sig på termostaten, altså den vi gerne vil have i rummet, og den værdi den er større end 4, så sætter vi også vores variabel til samme temperatur. Det gemmer vi, og vi laver et nyt flow, og det kalder jeg så lige stue åben hjemme 2. Så tilføjer vi så det her windcard, og vi skal genfinde noget i stuen. Kontaktalarmen blev aktiveret. Det vil sige, når først vinduet åbner, så bliver kontaktalarmen aktiveret. Og i mit tilfælde, der skal jeg så også lige have her overvågningstilstand er frakoblet. Det behøver I ikke, hvis ikke I bruger Homey som alarm også. Fordi det er reelt set bare et tjek på, om vi rent faktisk er hjemme eller ej. Fordi lige snart vi ikke er hjemme, så slår alarmen automatisk til. Og hvis alarmen er til, og vinduet går op, ja, så skal vi selvfølgelig have larm i stedet for at sætte temperaturen. Det er jo klart. Så tager vi lige et nyt kort hernede, og vi vil gerne have i stuen. Der var den.
og så vil vi gerne indstille temperaturen til 4 grader i det her tilfælde. Som sagt, så vil jeg reelt set gerne have haft den slukket helt, men det kan jeg ikke få lov til at vælge, så derfor bliver jeg nødt til at skrue ned på det laveste, fordi ja, så er den reelt set også slukket, medmindre der bliver under 4 grader selvfølgelig. Og for at gøre det, der trækker jeg lige den her slider et tak op og ned igen. Og så tænker jeg samtidig lige, at vi laver en meddelelse, hvor vi skriver, du, du er åbnet, sætter temp til 4 grader. Og grunden til, at vi gør det, det er selvfølgelig for, at vi ude i oversigten i Homey rent faktisk får en statusbesked på, at vi har ændret temperaturen, og vi gemmer, og vi laver et nyt flow, og den kalder jeg så stue lukket hjemme 2, og så tager vi så når kontaktalarmen bliver deaktiveret. Og det er så det samme igen. Jeg laver lige et ekstra tjek på, at alarmen ikke er slået til. Og indstiller termostaten. Og den her gang her, der vælger jeg så at trykke på den lille label oppe i hjørnet. Og så har vi rent faktisk her nede i bunden. Der var de temstue lige her, faktisk under logik. Og så tilføjer vi igen en meddelelse, hvor vi lige skriver stue vindue lukket, sætter temp til, og så kan vi igen lige bruge labelen der. Temp stue, grader, og gem. Og det vi skal gøre her, det er først, når vinduet bliver lukket, så tjekker vi, om alarmen er aktiveret, og hvis den ikke er det, så indstiller vi termostattemperaturen til det, vi havde tidligere, inden vi lukkede vinduet, samtidig med, at vi opretter en meddelelse ud i selve Homey-appen, hvor vi skriver, hvad vi sætter temperaturen til. Som I kunne se, så var det lige ud af landevejen. Men altså selvfølgelig, hvis der er nogen af jer, der har en smartere løsning, så må I bare gerne vende tilbage til mig, for jeg er altid interesseret i at få federe løsninger end dem, jeg har i forvejen. Og som altid, hvis der er ris, ros osv., ned i kommentarsporet, og ellers ses vi bare i en anden episode.